Jeg har altid sprunget, lige siden jeg var helt lille, og jeg har altid synes, det var sjovt. Og ja, så tænkte jeg, at det var en god mulighed for at udfordre mig selv lidt på at lære noget nyt. Jeg har valgt spring, fordi at, jeg altid har sprunget. Det er noget, jeg har gået meget op i, og jeg har gået på flere hold derhjemme. Da jeg valgte efterskole, så var det vigtigt for mig, at det var en efterskole, hvor jeg kunne springe på, og det kunne jeg have. Det der fællesskab, man får ved det. Men det gør man ikke helt på et normalt hold, i og med, at der er også mange flere opvisninger her. Og så kommer man ud til flere opvisninger sammen og sådan noget. Har jeg bare sådan blevet lidt mere sikker på mig selv, tror jeg, i min spring. Jeg tør at springe lidt mere, end jeg gjorde. Heroppe, der springer jeg sammen med alle sine venner, og det er bare noget, der gør en glad.